nogle flotte biler her. Kan det være her? Nu skal jeg lige se. Det er vildt det her, mand. Det var lige før vi blev kørt ned der. Men chaufføren han tager det åbenbart helt roligt. Men Peter, hvad fanden laver det herude i den del af verden? Der må være et eller andet godt ved det. Det har jeg bare ikke set endnu. De to mænd ankommer til tomme huse i hver sin ende af verden, så de selv kan danne sig et indtryk af, hvordan deres gamle ven har valgt at indrette sig. Jeg kan huske et eller andet svagt med, at man gik igennem kælderen for at komme over til en garage, hvor der stod en blå Porsche i. Nej, det var heller ikke til Porsche. Hallo? Det er Securitas, mand. Nå, nu kan jeg bedre kende Peter igen. Holder der med altså indkørslen her? Ja, hold dog. Nå, det må jeg nok sige. Okay, tak skal du have, mand. Kifa. Kim Falsing selvfølgelig. Ja. Så det her, der er ingen tvivl om, at det er Kims afløser for Porschen, og den er... Og han kan godt lige have et barn omme bagpå, men heller ikke mere. Og der er vi så nede i lidt mindre nummer end C240, så der er vi lidt mere praktiske. Det er, når familien skal i skoven. Det ser ud som om, det går meget godt herude for Peter og Lykke. Det må jeg sige. Det er meget spændende hjem. Aftente og hygge med Signe og børnene. Og Mathilde puttes. Det lyder som en meget hyggelig plan, vil jeg sige. Hvad laver I om fredagen? Ja, der arbejder de. Nå, fredag aften også. Aha, det var bare som sådan set. Og i weekenden, ja, der arbejder de også. Der er mange ting, jeg skal nå her lidt ugen, kan jeg se. Nå, jeg skal ud og designe kjoler. Jeg skal ud og besøge deres restaurationer. Udvikle nye retter. Ja, det skal nok blive spændende. Jeg har hørt efter en uge her, så siger man no more carry. Tiden er kommet, hvor de to mænd skal møde deres gamle vens familie. Og for Signe bliver det første gang, hun skal møde Peter. Hej, Sam. Hej. Det er lille Alfred. Nå, jamen det ligner jo Kim. Ja, det gør det. Ja, det gør det. Hej. Jeg hedder Peter. Velkommen til. Tak skal du have. Det er Mathilde. Du er blevet stor, Mathilde. Hej med dig. Hej. Du kan ikke huske mig overhovedet, vel? Nej, ikke rigtigt. Du var meget lille. Ja. Ja. På den anden side af jorden er det blevet morgen, før Kim har sit gensyn med Peters familie. Nå, godmorgen. Nå, hej drenge. Hej. Hej Lykke. Hej. Det var så bare for længe siden. Godt nok længe siden, hva'? Ja, det er rigtig længe siden. Hej, godmorgen. Sid ned. Og I er oppe alle sammen? Kom der op her. Men hvor er det, du bor nu? Jeg bor i Delhi, i Indien. Er det rigtigt i Indien? Ja. Hold da op, det var langt væk. Ja, så han er kommet ud på en lang tur, din mand der. Ja, det må han da være, så. Hold da op. Så han skal... Jeg har et tøjfirma. Ja. Så Kim han skal ud og være børnetøjsproducent i en uge. Hvor driver virksomheden, tror jeg? Er det her i huset? Ja, vi kører virksomheden herfra. Ja. Og vi har 2 virksomheder. Garment og restaurant. Good morning, Vishal. How are you? There are some issues to be taken care of. Yes. The top gear and the driver. Yes. Can we arrange? If I call upon the top gear guy? Yes, you can do that. Hvad er det? Var det en af... Det er problemer med jeepen og mekanikeren og vores chauffør. Lykke, når du sådan driver alt det her hjemme fra huset af her, har du så nogensinde fri? Eller er det arbejde hele tiden? Altså, det vil jeg sgu have svært ved at administrere, det tror jeg altså. Jeg arbejder nok en lille smule. Nå, det bliver så mere end 40 timer om ugen, kan jeg regne ud. Ja, det bliver nok så lidt mere end 40 timer om ugen. Det gør det. Men altså, jeg havde forestillet mig her fra i morgen af, så synes jeg, vi skal gøre huset personalefrit. Simpelthen. Så har han fået den idé, at vores personale skal have fri. Det kommer ikke til at ske. Det gør det ikke.
Tryghedsnarkomanen Kim og eventyren Peter er gamle venner, men har ikke set hinanden i 5 år. Nu skal de bytte liv i 8 dage, og det er første dag for både Kim og Peter i deres gamle vens nye liv. Det er jo helt vildt, mand. Det kommer og væltende alle steder fra. I New Delhi i Indien er Kim taget på markedet sammen med Peters 2 sønner og en ansat. For hans første opgave i Peters liv er at kreere en ny ret til menukortet til en af Peters restauranter. Og når nu man er i Indien, skal det selvfølgelig være noget med curry. Curry. Og det var kanin. Saffran? No, curry. Yes, I. Okay, det er. Det kan ikke være så svært at forstå. Hvad er det så? Det er saffran. Curry. No. You have curry. What about curry? Curry. Carry. Curry. Vi skal faktisk. Jeg ser, hvad han kommer med. Skål carry alene. Carry. Hej. Curry, ja. Yes. Saffran? No. Og det skal også lige meget, det. Vi skal nok finde ud af det. Men det kan være svært med de fremmede sprog, så Kim må forlade markedet med tomme hænder, men rig på indtryk. Jeg må sige, det her, det er jo det, der minder om et rigtig indisk gedemarked, det her. Og det har været spændende at se. Jeg må nok sige, jeg kunne nok ikke finde på at købe et af de der forhoveder der, og så koge på det. Så tror jeg nok ikke, der er nogen, der vil spise noget af min mad. Men nu forsøger vi at lave noget, jeg vil sige, efter sådan som jeg mener, man kan sammensætte en fornuftig menu herude. Det skal også gerne være noget, der måske ikke kunne sælges i restauranten. Prøv på det i hvert fald. Peter har på sin første arbejdsdag fået til opgave at arbejde lidt på tegningerne til Kims nye kontor. Lige nu ligger firmaet nemlig på den anden side af Kims havelåge, men flytter snart til nye og større lokaler. Og Peter har allerede masser af idéer til forbedringer. Det virker lidt småt, lidt konservativt, synes jeg, hans kontor. Det udstråler ikke sådan den store kreativitet. Det kontor, som jeg arbejder på for Kim nu, der taler vi noget, som ser lidt mere kreativt ud. Så vi prøver at få hele det her hovedsæde til at virke sådan lidt som et lidt kreativt center. Ja, det vil sige, han kører hjem i den, og du ved. Efter sin indkøbstur trænger Kim til et hvil for at fordøje de mange indtryk. Men i Peter og Lykkes hus er det svært at få plads til privatliv. Goddag, Kim. Og velkommen til Indien. Jo, tak. Christian. Hej, Christian. Jeg synes, det virker for forstyrrende, når man er hjemme og skal slappe af og hvile sig lidt. Og så er der mennesker hele tiden. Hvis jeg boede sådan et hus som det her, så tror jeg nok, der ville være en lidt anden arbejdsgang. Der render mange mennesker rundt her i hele huset, fordi der er meget arbejdende personale for det første, og så er der jo så også en del personale, som er tilknyttet virksomheden. Det vil jeg nok strukturere på en anden måde. Peter er blevet så opslugt af arbejdet, at han har glemt tiden. Så 4:05 må Signe tage affære. Altså, det er ved at være, at du skal komme ind. Den til mig allerede? Ja, det er den. Den er der ikke dit ur på. Ja, det er det. Nå. Altså, jeg kan mærke her i huset, at det er meget mere opdelt i fritid og i arbejde, end jeg er vant til det. Og lasagnebutikken har jo selvfølgelig lukket. Hej. Så vi har fundet på noget andet. Og alt efter